Oscar. Hold du nede. Din mor. Og hvad? Shit, der zomboys. Shit, jeg lægger, fordi jeg... Shit, jeg Hvorfor? jeg filmer lige nu. Sådan der. Sådan her. Se. Jeg filmer også. Nå, hvor skal vi hen af, drenge? Er det net? Har vi din mor? Godt, vi går den her vej. Åh, der er en end. Hallo, jeg kan ikke løbe. Giv mig noget mad. Her, Fuck dig, ja. her. Faggot. Pas på bag dig, der er en... Jeg har ikke noget mad. Nom, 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 nom. Må ikke dræbe lige den der... Kom med nu. Den der mad, din Hey. fag. Hvad var det Patrick skulle? Han skulle lige ud af fab. Alle kom. What the fuck? Åh, der er sugarcane. Shut. Oj! Hvad var det? Hvem var? Sugarcoin. Fucking dø. Gravel pack for the win. Ja. Hallo, vi skal lige ud og hugge nogle træ, mand. Jeg har masser af træ. Jamen, så lad os tage komme videre. Ja. Oh shit! Fuck, ind og man er søgnchef. Shit! Jeg Jeg kan ikke gøre et eller andet. Fuck, fed. Shit, min Minecraft det blev minimeret. Der skete et eller andet. Død! Mikkel, tag min ting. Det har jeg gjort. Det tør jeg. Oh shit! Shit! Mikkel! Mikkel! Fuck. Hvad sker der for jer, mand? Får du lige tanden på hovedet? Mikkel, accepter. Accepter, Mikkel. Ja. Ja. Det var fordi mit sværd det blev brugt op, og så døde jeg. Hvorfor kan jeg Mikkel, ikke? accepter nu. Mikkel accepterer. Ja. Virkelig, mand. Du spørger mig. Jeg har accepteret Oscar. Og så spørger mig. Ja, det har jeg gjort. Jeg spurgte dig før, Oscar. Ja, Lille homo, Oscar. Frik, det er den sidste, der spørger, som der... Lol, hvor er du klar. Giv mig min ting, Mikkel. Jeg har ikke taget noget. Giv Har mig du taget min bøffer. de ligger. Au! Fuck, jeg tror, jeg er efter mig. Mikkel, giv mig noget mad. Jeg kunne røven. Mikkel, Shit. Løb. jeg havde rent faktisk 2 pork chops. Jeg har ikke taget en skid. Luk røven. Ud, mand. Fuck it. Mikkel, skyld dig. Nej! Oh my god, du er dårlig, Frederik, virkelig. Du Men bliver bare helt- accepter. Jeg hugger bare noget træ. Accepter, Mikkel. Jeg har fået et ævle. Mikkel, accepter. Ja. Jamen, så lad dig være med det lort. Det kan jeg ikke. Lol, hvorfor skal der gå 20 sekunder, med hvad sker der? Ja, det er Oscar, lad være, man. Det tog mit træ. Fuck, han er faggot-agtig, ham der. Jamen, din mor. Jeg vil ikke acceptere. Kan jeg ikke. Jo, du kan. Okay, sådan der. Oh shit, den fuck it, some boy. Og accepter lige igen. Fuck, vi tager sammen. Der er 2 some boys. Eller jeg gik imens. Løb, bare løb. Nej, nu stopper jeg. Jeg skal have min ting. Hallo, jeg skal altså lige tage Det er godt. Hvor meget liv har den der lige, mand? Mikkel, der er en zombie, der har uendelig liv. Ja, Oscar. Gå nu væk, hva'? Fuck, løb. Løb, homo. Den her vej. Follow me, my bitches. Pas på creeperen der. Ja, jeg hopper Better ikke. Kryber. Hvad fuck? Hvorfor har jeg taget den her? Det er Patricks ting. Taget hvad Hvem for er det nu, noget? der er en homo? Han har taget 20 åkønner, jeg har lige smidt det sammen. Hallo, hvor lang tid har det? Jeg vil have en. Jeg holder altså tid med den. Hvad? Hvor lang tid? Hallo, jeg kan ikke løbe mere, jeg mangler mad. Og Mikkel, han har taget det hele, mand. Hallo, skal vi? Hallo, Mikkel, du har taget alt maden. Nej, det er mig, Oscar. Så giv mig noget. Ja, men drenge. Jamen, ja, vi skal altså finde et sted at bo. Åh, Kom shit, her. der er en mine frigate Ja, Oscar. zomboy. Jeg mener, at det burde blive i morgen. Nom, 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 nom. Min stopper. Det bliver snart morgen. Man. Det gør det da ikke. Hvorfor har du sådan en elixir på sin bollehøjs? Pas på, jeg skal lige foran dig, der er en zombie. Det ved jeg sgu da godt. Snak den dog. Hey, Killer den. fuck. Fuck, der er 2 der også. Shit. Gå Kill efter dem. Oscar. Kill dem. Fuck, der er en skeleton. Der er serverlag. Shit. I dag, der sidder vi Øj. og spiller lidt inde Hallo, jeg sidder fast. Orange Craft. Vi spiller Orange Craft, Oh, som shit. er en ny Sheepcraft.
Og herinde på den her server, der bliver Og man vi gider meget ikke give jer IP. voldtaget og zombies. Jeg vil gerne give jer IP'en, så I skal bare gå ind på det Blaster 2000, så skal I nok få IP'en. Jeg er bare ligeglad. Lækker kød. Men jeg er det. Ja, det er... Mikkel, jeg har et halvt liv. Du slår mig ikke igen. Slå mig. Mikkel, jeg mener det. Oscar. Mikkel. Oscar. Hvad er der en zombie? Oscar, kom her. Oscar. Mikkel, luk røven. Hallo, drenge. Vi Vi har skal altså finde et sted at liv. bo. Kom vi går den vej. Følg efter mig, homo. Ja. Kan det ikke bare blive morgen? Virkelig. Det er også på vej, at min morgen bliver lysere, kan det ikke? Nå ja. Det skulle da... Nej, det er sgu morgen. Fedt. Men fuck, er det også for et sted at spawn, mand? Skulle du ud på en ø? Vi spawnede ikke her. Det er Patrick, der er gået herhen. Ej, hvor... Og jeg ved ikke, hvor han kommer fra, så det kan være, at vi går mod spawn nu. Og vi skal bare så langt væk fra spawn som muligt. Ej. Skal vi så ikke bare flyve? Jo, Flyve, men hvordan hvordan fuck Ja, vil hvordan du flyve? fuck vil du flyve? Hvor skal jeg flyhack? Flyhack. Sådan der. Øj! Oscar. Du skal ikke flyhack. Giv lidt. Giv lidt mig der. Øj, så er det en blomst der. Og væk med lortet. Nej, jeg kunne til at smide noget kød af. Mikkels kød. Hej Patrick. Patrick. Patrick! Ikke altså ikke, om vi går mod... Frederik, det er jo mod spawn, fordi man spawnede i en... I sådan en biome her. Så... Patrick, vi er lige i gang med at filme. Du joiner bare. Ja. Patrick. Okay. Fuck, en faggot. Jeg optager ikke, så I kan... Jeg krøm. Det gør jeg ikke. Shit, det er svært at styre med togget cinnamon mode. Med cinnamon mode. Så slut for. Okay, Ej. Patrick, kan du ikke bare... Der hvor du er, så løber du bare af helvede til. Så løber jeg bare helvede til. Jeg kan da lige så godt bare gå tilbage til sporten. Mikkel, kan du trække rundt så hurtigt her? Skal jeg ikke sige, holdt... Hvad vælger I? Vælger I at klippe i det, eller? Det ved jeg ikke. Hvad fuck? Det ved Ja, jeg fedt. ikke. Gør gider jeg ligesom sgu ikke. mig, eller lave ligesom en normal serie? Jeg Det gider er sgu pisse. ikke til at klippe i. Nej. Det kan bare... Hvis de ikke kan lide det, så må de sgu finde en anden kanal. Punktum. YOLO! Jeg kan jo lige være død. Nå. Skal jeg gøre det igen? Okay, Mikkel, den her gang så optager jeg det. Kom. Gør vi det igen. Ja. Så gør vi det på den her Mo. F5. Den er Ui. Mo her. Aldrig finbog. Og skal ikke så være med at gå ind lige foran mig. Det er dog mig selv. Fuck. Nej. mand. Okay, Mikkel, jeg er klar. 3. Fuck, det er svært. Mikkel, for nu. Det er også svært, det er at styre, når man klikker 5. 3, 2, 1. Ja, der var. Jeg ramte ham. Okay. Skal Mikkel, jeg lige have noget mad? kom så, Mikkel. Ja, okay. Og det går nu ikke. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Nu. Nu! Fuck dig, Frederik, så tager du bare det hele. Luk røven, det var dig, der fik det, Oscar. Fik Oscar at tage de ting. Hold nu kæft, Frederik. Hold din kæft. For jeg accepterer lige. Okay, drenge. Hold. Jeg accepterer lige. Jeg går fra jer, fordi at... Gå accepterer lige. Fræk, du har min ting egentlig. Ja, de er ligesom brugt op. Vel. Jeg fandt dem aldrig. Kun de der 20 åkandeblade, dem har jeg smidt ud. Det er lækker. Nej. Den er værd. Hallo, min hånd bukker. Hallo, Mikkel, du er ikke engang med i faction. min hånd bukker, det er faktisk virkelig. Jeg kan ikke slå Oscar. Hvad sker der? Patrick, du er heller ikke med i faction endnu. Hvad sker der? Mikkel, Hvad du er hedder stille. faction? Okay, det kan jeg ikke. Det er os, der har lavet den. The pros of pros. Patrick. Det kan jeg ikke til en shader. Undskyld, Patrick. Fuck, det er lækket. Det serverlæggen, det er ikke. Løb, mand, du Ja. bruger burpil. Jeg har et iron sword, bare kom. Hvad sker der? Det er dårligt til det der, Frederik. Fanden er den homo hen. Kom her, mand.
Hey, man, fuck af, Mikkel. Han booster dig bare. Det er der ikke noget galt med. Jeg er så slår Frederik. Nej! Rolig. Ja! Fuck af, fuck af. Han har alle vores ting. Ja, Frederik giver os vores ting. Jeg har ikke noget. Et skridt Ja, fuck. nærmere. Dreng, lad være, dreng, lad være, dreng, lad være. Lad være, lad være. Jeg dræbte Patrick. Jeg skal nok acceptere Patrick. For at se den fucking Slå fag Frederik lidt ihjel. der. Skynd jer. Fuck er det for et navn? Frederik, på YouTube skulle du også hedde DK-user. Ja, det er handy. Giv mig noget mad, Kill Frederik. dem. Skal jeg lave Fucking skal jeg lave kill mit navn ind på YouTube til DK-user? Ja. Mikkel, Ja, så skal du også du hedde skal lade dig om til dansk bror. Mikkel, så skal du også hedde Butthead 7. Nej, skal jeg Ja, kræfte ikke. Mikkel, du skal have numserhoved 7 og 9. Vi går ind og ændrer det en dag, hvor han ikke er hjemme. Ja, numserhoved 7 og 9. Øj, jeg har ikke noget mad, eller jo, nej, det hedder. Jeg har ikke noget mad, og jeg vil dø. Lad nu være for helvede. Er det ikke noget der? Skal jeg lagt dig med min bue og pil, Mikkel? Du kan ikke Mikkel, ramme kom mig. nu her. hvad? med. Så godt Prøv, Frederik, prøv, du kan ikke ramme mig. Nå, jeg har ikke nogen Fuck. pil. Fuck You. liv. Mikkel, lad nu være. Kom nu tilbage. Jeg har ikke noget liv. Hvad er du for en tøs? Og du Bare lad ham, sover. bare lad Vil du ham ikke have noget dø. mad? Jo, jeg vil. Så I kom dag- dog herhen, søs. Hvad sker der? Fuck, det er lækker. Drenge, jeg går fra jer nu. Jeg går ud og finder et sted, hvor vi skal Hallo, Hey, man, Frederik, fuck jeg vil off. gerne lige I'm finde Hej, ud af, going hej, adventure. Mikkel. Frederik, jeg vil gerne lige finde ud af, hvor lang tid jeg har filmet. Ja, jeg vil også gerne vide, hvor lang tid jeg har filmet. Skal I huske, Shit. at... Hvad fuck? Ej! Åh, shit, hvad? Nej, jeg dør, jeg Lad nu være. man. Frederik, jeg accepterer lige. Ej, okay. Så slår vi bare Mikkel ihjel. Hallo, mand. Nej, Patrick, det er seriøst. Please, jeg har kun et Nej, halvt liv. liv har du ikke. Jo, du har damage indicator på. Swimming pool. Nej, fordi jeg kan kun se, du har... Ej, hvor er jeg lækker, det er da godt nok irriterende. Hvad sker der, jeg kører på 40? Jeg kører på 30 fps. Patrick, er du klar til at se ninja skills? Jeg kan jo kun på 50. Jeg filmer og har shaders på. Ja, og jeg filmer, jeg har ikke nogen shaders på. Hvad sker der, mand? Mikkel, du har Fuck, lige ødelagt din computer. Ja, det er alt det video, alt det porno, Mikkel. Ja, Mikkel, det er sex er godt, Mikkel. Jeg har fundet en ko! Oscar, Og det er hvad laver ikke jeg? Mikkel den her gang. Nu kommer det, Oscar. Nu kommer det. Se, Hvad? herop, til højre for dig. Lige herop. Okay, Patrick, vent! Hvor hold nu kæft, mand. Undskyld, Patrick! Nej! Jeg slutter altså episoden nu. Okay. Hej. Slut. Ej. Vi ses, faggot. Mikkel! Hvad sker der, mand? Hvad, Oscar? Jeg gør der ikke noget. Hold nu kæft. Patrick, undskyld! Jeg skal nok være Nej, sikker. Jeg skal bare lige røre dig. Jeg kan godt lide, at vi alle sammen sidder og filmer samtidig. Nej, jeg gør ikke. Ja, hvad er der galt med Min det? computer! Frederik? Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men der er kommet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 videoer. 9 videoer ud af den Det her, var eller hvad? 4 sekunder, Jeg kan ikke se 8 dig. sekunder, Okay, Et jeg kan altså ikke sekund. se dig. 10 sekunder, Kan du ikke se mig, eller hvad, Patrick? 2-3 minutter, 0 sekunder, 9 sekunder, Jeg Mikkel, sidder så der slet dem! 9 minutter. Ja, det gør jeg. Fedt. Patrick, jeg har min egen vandfest herude. Se lige her. Drenge, vi skal finde et sted at bo for helvede. Hallo? Hvor er du henne? Ej, Jeg hvor er er det? gået Jeg går langt bare væk. videre her. Jeg tror også lige, jeg lige scanner min computer. Scanne den. Har du ikke gjort det hele tiden? Hvordan fanden gør man det? Okay. Hold nu kæft, man. Jeg har fundet kort, den skal dø. Jeg gætter på, at jeg spiste alt det mad, jeg havde. Jeg har skaffet meget mad. Jeg har 56 for grise og 37 for køer. Mikkel, Frederik, jeg havde 19... Nej, det havde du godt nok ikke. Jamen Patrick, du døde. Ja. Ja, og så er det mig, der har det nu. Døde du. Ja. Og de ting bliver flyttet om 20 sekunder. Så tager jeg dem lige inden han. Sådan der. Jeg har taget lidt dine ting. Hallo, Patrick. Accepter nu.
Slap nu af. Luk røven. Luk røven. Look around. Timoe. Look around. Look around, din hunds. Ja, hunds. Godt sproget. Patrick, vi har fred. Vi har fred. Fuck. Patrick, det er fred. Stop. Du kan godt Det er glemme det. fred, det er hate. Hallo, Det er helt Pa- det der. Patrick, stop nu. Det der hate at sige, det er fred. Vi har fred. Du er en hater, Patrick. Ja, og bare lavet en hate-video om mig. Ja, man. Fuck du er en. Jeg giver kun shout-out til mig. Fuck dig. Jeg hader dig. Jeg skal tage lige den her blomst her. Det er en gave. Nej, jeg gider ikke have Gift. Han spørger, om du vil gifte dig med ham. det. Jeg er ikke bøs ligesom dig. Mig og Patrick, vi er allerede gift. Det er ikke bøs. Jeg så... For Frederik, han er ikke en pige. Eller Frederik er ikke en dreng, hedder det. Nej. Sorry, Patrick. Det var meningen, jeg ville ramme konen. Åh, Fordi jeg var langt væk fra kogen. Det var rigtigt. Du var ikke langt væk. Du er hacker. Nej, look around. Patrick! Undskyld! Undskyld, Patrick! Undskyld! drenge. Hey. Patrick, er du klar til at se skills? Nej, shit, jeg kan ikke lade mere. Patrick! Oscar, Hallo? jeg kan godt tisse Der er stille. altså ikke en, der hedder Scan Computeren. Oscar. Der er ikke nogen grund til- Men kan du ikke bare installere Norton, eller Kødt, eller sådan noget? Frederik, det er det, jeg har, din Frederik, jeg vil høre kød, du. Jeg vil have liv, Patrick, please. Oscar! Jeg synes, jeg er et halvt liv, og jeg gider virkelig ikke at dø. Og rolig, jeg skal gøre Prøv, det. prøv at TP'er til mig. Den første, der TP'er. Så siger jeg nej til den anden. Man kan ikke TP. Så TP'er jeg. Kør scanninger. Hold tøs, dreng. Tøs, Oscar. Du er ikke en dreng. Det er en Oscar. Åh, Det kød! bliver nat nu. No, det må ikke blive nuts. Jeg har kød. I er homoer, drenge. Jeg har fundet det sted, hvor vi skal bo. GG, jeg er ikke whitelistet på Shiny Vanilla mere. Hvorfor? Fordi han aldrig har spillet. Pat. Jeg har allerede scannet 375 Oscar. elementer. 428, 900. Patrick, nu har vi altså fred. Ja, ja. Du får alle dine ting. Ja, der. Må jeg ikke få halvdelen af din roast stick? Nej, Please? nej. Ja, okay, så tager du. GG, du har ikke givet mig det. Jeg har. Og Der er sluk flere. nu røv med de GG, mand. Sluk Så røven. nej. Patrick, stop nu, vi har jo fred. Nej, for du hacker. Åh, det er din skyld, Oscar. Der er en brun kylling. Hvis du den der brun. Oscar, nå, det er fordi, det er dine shaders, der gør. Eller det er ikke dine shaders, men resource pack. Rainbow. Jeg har Nej, en det, helt anden. det er ikke Rainbow, det er Grapple Pack. V2. Nå, har du grapple pack? Yes. Nej, jeg også. Er den god? Det var dig, der sendte den til mig, Patrick. Nå ja, det er rigtigt. Jeg sendte dig den rigtige, den forkerte. Grapple pack, den er også dejlig. Den brugte jeg også et tidspunkt rigtig meget, fordi den er meget bedre faithful. Den minder meget lidt om... den minder lidt sådan om Default. Det er Default. også det, der er meningen, Oscar. Jeg ved det godt. Jeg dræber den! Oscar! Hvis vi dør nu, så er det din skyld. Fuck, bro. Frederik, jeg typer lige til dig. Skøn dig. Tak. Stop nu. Perfekt. Mega Hvad vel. fanden er du gang i? Jeg er gammel. Okay, Oscar, jeg dør! Ja. Endelig, mand. 300 fps. Fuck, det er lækkert. 250. Hvad gjorde du? Jeg kan godt lide Dark Oakwood. Ja, altså, jeg ved ikke lige, hvad der skete, det var, fordi jeg også... Shit. Mikkel, vi har den samme computer, og Fuck, jeg bro. kører på Men Mikkel, det 60 kan du... fps.
Mikkel, kører du hele tiden kun på 30? Nej, ikke mere. Jeg er sikkert ikke, fordi du optog, at du har sat din FPS, så den sad fast på 30. Du kan jo sætte den op på 120 eller sådan noget. Eller unlimited. Det kan man da ikke. Jo. Det kan du godt. Okay. Det kan man da ikke. Jo. 300 til 500. Nej, hvorhenne? Ja, du går ind i options, video settings, og så max Det er frame sikkert rate nok Craft, unlimited. jeg snakker om. Nå. Jamen, det kommer til at... Jo højere du sætter der er FPS'en en op, heks og 2 skilte. Patrick, jo højere du sætter FPS op, jo mere kommer den jo til at fylde. Mikkel, Er det så ikke godt bare at have den på 60? Jo. Mikkel, gå ned og nak den heks Eller dernede. 30. Hvornede? Lige Jamen, dernede. også jeg er gået væk fra dig. Dernede? Ja. Okay, Frederik. Du vil se mega sej måde, at de Giv kommer mig ned. lige dine ting først. Frederik er lige kommet Hey, ind. der Mikkel. Accepter Øj. lige. Jeg faldt ned. Accepter lige. Shit. Og jeg tager en. Hvad fanden er game med dig? Accepter. Zip Gamer 11. Accepter. Hvordan er game med dig, din kælde? Frederik, accepter. Ja, bror, jeg er død. Nu. GG. Mikkel, accepter. Skynd dig. Mikkel, du skal acceptere. Jeg kom til TPA til Ben Schiersen. Frederik. Butthead, accepter. I ved godt, jeg er hjemme i spawn. Er du også død, din fede homo? Øj, mand. Så TPA til mig, jeg er langt væk nu. Kan vi ikke skrive back? Jo, det kan man godt. Frederik, accepter. Så, Mikkel, kom. Mikkel, jeg er tilbage. Nej. Jeg er gået helt vildt langt. Jeg er Drenge. væk. TP'er til mig. Ja, Se. der var Ja, vi ja. før. Nå, men jeg kan også komme derhen. Mikkel, land på vand. Lad være, mand. Nej, Mikkel, Åh, shit, du har taget på at falde. Mikkel, lad være. Mikkel, så bliver du jo ved. Ben Chisel from another missile. Du var sige, du vil dø. Det sagde jeg da også, Mikkel. Nej, det gjorde du ikke. Åh, det gjorde jeg. Mikkel, Gjorde jeg TP'er ikke der det? til mig. Ja, der hvor vi var før. Jeg gider ikke være sammen med dig, Frederik. Mikkel, accepter. Jeg føler mig forever alone. Det er du også. Ja, det er du. Vi skal altså bo i en safari biome, fordi så regner det aldrig. Hvor? I en safari biome. Fuck er det? Det er de der med de der røde træer. Lad nu være, Patrick. Væk, Mikkel. Hvorfor skal du blive ved? Så skal vi Hvorfor bo skal ved du siden blive af ved? en ordentlig skov, for jeg gider ikke bruge det der klamme træ. Ja, men det er jo lige her, hvor jeg er. Jeg TP'er om lige til dig. Du kan ikke TP. Så TP'er Oscar. Hvor er du henne, Patrick? Accepter lige, Oscar. Her, Det har jeg ikke. Accepter lige gerne, kom til at bevæge. så high five. Mikkel, hvad skal der for, du bare falde direkte ned? Se, Frederik, der er skov random here. Mikkel, hvad laver du? Og jeg er bare lige i gang med at lave noget. Lol, det der er jeg gået forbi. Nå, kom, vi går videre her. Okay, jeg tror, jeg stopper min optagelse her. Vi ses, bøster.